Jeg har det sådan ligesom, at vi to fodboldspillere, du er begge du styrer, styrer ligesom tingene og de er dirigent på det hele. Ikke? Og jeg er den solide målmand, der står nede bag og fanger boldene. Kan vide, hvor mange her af vores kolleger, som er i stand til at have en fornemmelse af, hvem begge eller? det er. Nå. Ja. Du lytter til en Investeringspodcast med Hansen og Larsen. Stedet, hvor de private emne store uge efter uge bliver opdateret på investeringstendenser i øjenhøjde. Velkommen til afsnit 250 af Investeringspodcasten med Hans og Larsen. Til alle jer, som lytter med og som ikke ser YouTube-versionen i øh, levende billeder, jamen der kan vi lige sige, at vi har jo lige højtidligt holdt og festligt holdt, at det er den 250. 20. gang hvor Helge Larsen og jeg forsøger at opdatere det, som interesserer de private investorer mest muligt på lige under kanten af en halv time. Så det er jo en milepæl, Helge. Hvad synes du om kagen? Kagen var ganske glimrende, og vores ansigter var jo på, så det må jeg sige, så det gjorde det jo helt lidt sjovere og festligere, men det var rigtig, rigtig god kage. Der er tre ingredienser i afsnit 250, eller i de 250 afsnit, som vi har haft indtil videre, eller skulle jeg snart sige 249. Den første, det er jo tak til alle jer, som synes, at det er uman at følge med. Vi har en trofast, stor og stigende skare, og uden jer, kunne det slet ikke lade sig gøre. Den anden, det er jo, at det kræver et særdeles stærkt og disciplineret team at producere, og der har vi jo Julius og Oliver, som hver eneste uge er rigtig, rigtig gode til øh, at få det bedste frem øh, i udsendelsen. Og den tredje ting, som man kigger på, Helge, det er jeg nødt til at sige, det er tak til dig. Tak, fordi du stadigvæk synes, at det er uværende at vi skal optage en halv time hver eneste uge. Selv tak, Per. Altså, det er en helt fornøjelse. Det er, at vi sådan, sådan, vejer tingene på den... Vi har jo en alder, hvor vi sådan måske kan have tid til at reflektere lidt over tingene i, hvad der sker på aktiemarkedet. Og meget af det, de reflektioner, vi har at foretage løbende, jamen, de kommer ud her i de her podcast. Men det, som det jo handler om i dag, det er, ud over det afsnit 250, så er det jo også <coughs> bare et sædvanligt afsnit, kan man sige. Så vi har forberedt fire ting i dag. For det første, så kommer vi en hel del ind på, hvad, hvor global du egentlig er som investor, hvis du køber en global eksponering, og hvor meget der egentlig handler om USA. Vi skal snakke en lille smule om Amgen versus Eli Lilly versus Novo Nordisk, og om hvorvidt mulighederne for, at Novo Nordisk med Kagrisema kan komme til at lande inden for det, som investorerne de tænker på. Så kommer vi ind på, hvor meget luft der kan være i en Tesla. Fordi noget af det, som investorerne har kigge på, det er, at Tesla er stedet rigtig, rigtig meget efter det amerikanske valg. Og så slutter vi af med at kigge lidt på den bølgegang, der er i shipping-aktierne her i dag onsdag morgen. Det er alligevel bemærkelsesværdigt. Det er jo dagen efter, at man har lavet en fredsaftale, eller i hvert fald en våbenhvile i Mellemøsten, og hvad det kan betyde. Men vi starter hellige med sådan en global investor. Hvis man kigger på investorer, som investerer globalt i forhold til, hvordan verden ser ud, så er det jo sådan, at vi har jo alle sammen en fornemmelse for, at der er noget, der hedder Kina. Det er 20 procent af global BNP-mål i købekraft. Vi har den store amerikanske økonomi, vi har eurozonen, vi har Skandinavien, vi har Storbritannien, vi har Japan, og så har vi yderligere Europa, alt det, der ligger uden for eurozonen. Men hvis man kigger på en global investor, så er det faktisk sådan, at kigger du på en globus, så kommer man ikke hele vejen rundt, fordi 73,5 procent af en global investor er jo investeret i tiltro til USA. Og dollaren. ja, altså det vi ser med USA, er, der sætter man meget pris på vækst, og hvor er der store, meget, meget store vækstselskaber, det er der i USA. Og det er helt naturligt, synes jeg, at de tiltrækker sig øh, opmærksomhed fra investorer over hele verden. Jamen, de vil godt købe amerikanske aktier. Og det er jo blevet mere og mere udtalt i takt med alt det her med AI vælter frem. Ikke? Det er faktisk sådan, at, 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 at i nogle globale portefølger kan der godt være overvægt af noget europæisk, at nogle af de mindre portefølger. Det kan der selvfølgelig, det så vi på et tidspunkt her inden for de grønne energier. Der var det så Europa, der ligesom lå i fører på det. Men, men, jeg vil sige, at USA, jamen, de fylder stort set det hele i dag. Så hvis man kigger på det her, så er det jo ikke fordi, at jeg har nogen holdning til, om I skal købe eller sælge nogle specifikke aktier, for jeg kender ikke din investeringshorisont og risikoprofil. Jeg vil bare gøre opmærksom på, at porteføljesammensætningen, den er nu en gang, som den er, hvis man kigger efter en MSCI World, og jeg skal måske lige sige, at hvis vi kigger USA 73,5%, så svarer det til det, der hedder Developed World, og det vil sige, det er jo eksklusiv Asien, det er eksklusiv Kina, det er eksklusiv Indien. Ja. Men man må bare sige, Kina, Kina fylder jo ikke meget i en global porteføljehelge, så man kan godt sige, det er ikke helt rigtigt, men det er heller ikke helt forkert. Men kigger man på de 10 største positioneringer, der er i en global portefølje, så er der 10 amerikanere. Kigger man på dem de tre selskaber, der vægter mest, så er det Nvidia, det er Apple og det er Microsoft. Og 15 procent plus minus er en global portefølje den er koncentreret i de tre selskaber, som har en samlet markedsværdi på lige i underkanten af 10.000 milliarder dollar. Og det skal investorerne jo være opmærksom på. Jeg siger ikke, det er en kæmpe risiko eller en kæmpe fare som sådan, fordi man skal passe på, at man ikke kun måler risiko, når der er sådan noget, der er steget meget, og det så kommer lidt tilbage og ikke husker at tage de gode tider med. Man skal bare huske på, at hvis det er sådan, man tror på, at de europæiske aktier får et comeback i 2025, eller lige pludselig gør det rigtig godt, eller tror på, at de danske aktier kan få et comeback, eller hvad man nu har af specielle opfattelser af de her ting, så er det altså sådan, at kører man en global portefølje, så køber du en portefølje i relation til USA de 10 største US dollar og make America great again. Altså det her tema, som du, du, du lægger på bordet her, det er jo så noget, vi, der er rigtig mange, der snakker om. Altså ikke kun forvaltere, men det er, at, uh, altså pensionskasserne, de, undskyld, det, det, er lige et tidsspring, men de har jo de har klød sig i, i, nakken her over det her, fordi der er jo nogle krav til nogle af de her store fonde, og sådan, at der, der er spredning. Ja. <laughs> Hvordan spreder man sig, hvis man kører sådan en global fond, hvor størstedelen er amerikansk? Ikke? Hvordan harmonerer det med de politikker, der er lagt, man har for, for ens investeringsstrategier? Og det er, det er jo, det er de store, men, men faktisk også, også små. Jeg kan jo nogle gange sådan tænke, jamen, skal jeg nu? Nu har jeg købt Nvidia her for, for ikke så lang tid siden, og jeg, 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 har været tilbageholdende, fordi det er ikke et område, jeg beskæftiger mig med, men jeg kan jo godt se, at det her væksttema, det ja. Og så i USA, jamen det buller bare frem. Og det er ikke nogen anbefaling at komme og køre en video, men de fleste har den i forvejen jo ikke. Så noget af det, det giver jo stof til eftertanke, når man kigger på sådan nogle tal, og noget af det, som man jo kan kigge på, og noget af det, som faktisk for mig giver meget stof til eftertanke og gør mig lidt nervøs, det er jo, at man kigger eurozonen, og eurozonen udgør, når jeg griner lidt af det, så er det, fordi det er tragikonomisk. 7,51 procent. 7,51 det vil sige, i al væsenlighed, så udgør vægten i sådan en MSCI World, Developed World, igen, eksklusiv Kina, Indien, Asien og noget af den stil, der udgør eurozonen 7,5 procent helge. Det er en tiende del af, af USA's eksponering. Det viser jo meget godt, eller meget skidt, at store landes aktiemarkeder som Frankrig, Spanien, Italien, Tyskland. Det viser jo meget godt, at selvom det er store lande, selvom det er store økonomier, så er det altså investorerne, som umiskendeligt siger det her. Det er altså der hvor vi er noget nervøse for, at der er politisk handlingslammelse og økonomisk handlingslammelse. Og når vi taler om innovation, så er det først og fremmest øh, mod USA, man kigger, og så er det måske næste efter Kina. Altså vi har jo det her med, at vi har ikke så store selskaber i Europa, som kan være interessante sådan inden for det, det her segment med, med, med tech, som, som øh, er buller frem i USA. Øh. Per, tænker du, har du ikke nogen gange i det her, har du så ikke tænkt sådan lidt der ved .com? Du, altså, der er ligesom nogle mindelser fra den tid, ikke? Mm. Men mange af de selskaber, som uh, måske røg ned til det halve eller mere i kurs under .com, det er jo nogle af vinderne i dag, ikke? Altså, hvordan er det gået med platformene, de her sociale platformer Det er gået vældig godt efter, der er blevet ryddet op i det her. Mm. Og det er også sådan, jeg fornemmer, og Nvidia er efter det er et industriselskab, de producerer yeah. noget vare. Wow. Så der, det føler jeg mig tryg. Like there. Øh, og ja. det samme gør Apple med telefoner og så videre. Ikke? Så jeg, jeg synes jo, øh, jeg, jeg kan godt forstå din, øh, din pangdang til .com, jeg tror, at vi har en helt anden situation i dag, fordi de selskaber, der har de her markedsværdier, det er nogle knalddygtige selskaber, det er rigtige selskaber med rigtig indtjening, rigtig omsætning og rigtig vækst. Der, hvor man øh, kan blive lidt nervøs, ikke nødvendigvis hos Nvidia eller hos nogle af de andre, Nej, Jeg tænker det, er på er laget jo, nede under. det er jo prisfastsættelsen. Ja. og hvis du kigger på, hvad der der er sket efter det amerikanske valg, men hvad der egentlig også sker, så er, det skal man huske, og det er der, hvor nogle af os er lidt udfordret, når vi kigger på de amerikanske selskaber. Prisen på en aktie, den spiller ikke nogen særlig stor rolle. Investorerne køber ikke en aktie i dag, fordi den er billig. Investorerne i USA, de køber en aktie, der er gang i, og hvor fokus er på vækst. Og hvis væksten er intakt, så er prisen ligegyldig. Og hvis væksten er ikke er intakt, så skal de ikke have den, så er prisen også ligegyldig. Jeg har, jeg har prøvet at sammenligne lidt, hvad der skete med dansk life science, og så øh, hvad der sker i USA. Altså, også der har været en flytning, hvor man kan se, at nu, nu har for eksempel Novo nordisk faldet en i pris. Eller Lille fik ordentligt tæsk, fordi de ikke kom med en vækst, der var god nok. Så der sidder jo nogle amerikanske investorer derude, og må sikkert også i resten af verden, som tænker, ja, men hvis vi skal have det der fedme, så skal der virkelig være knald på vækst. Der må ikke være nogen hår i suppen undervejs, fordi så har vi et alternativ at investere vores penge i, og det er altså i de amerikanske tech -selskaber. Vi skal videre til fedme. I går tirsdag helger, der offentliggjorde Amgen, de offentliggjorde nogle 52 ugers data på deres øh, bud på øh, et vægttabspræparat. Og øh, investorerne, de var, de gjorde mange ting. De startede med at sende aktien ned med mere end 10% efter at Amgen øh, annoncerede at et øh, samlet vægttab på cirka 20%, men hvor der ikke nødvendigvis man havde fået forløst det fulde potentiale endnu. Men aktien sluttede faktisk kun 5% ned. Jeg synes faktisk, at det var lidt overraskende, at den ikke sluttede mere ned af to, to årsager. Den ene det er, at 20% for 52 ugers projekt, det tror jeg, at man på et eller andet tidspunkt kommer til at sige som. Havde man kigget for tre år siden, så ville man sige wow. Hvis man kigger i dag, så vil man sige knap så meget wow, for der er sket rigtig meget. Og så den anden ting, som jeg også tror, at investorerne måske ikke i tilstrækkelig omfang har kigget på, det var et head-to-head-studie med Eli Lilly, og der var det altså sådan, at bivirkningsprofilen, den så altså ud som om, at den på Amgens produkter var noget ringere end Eli Lilly. Der var simpelthen 11 procent, der hoppet ud, hvor det tilsvarende tal fra Eli Lilly var 7 procent. Så jeg synes jo, Amgens 5 procents nedtur, mm, det synes jeg faktisk var lidt overraskende. Ja, den kunne godt, ja, den kunne godt have lidt mere, lidt mere nedtur på det her. Men et eller andet sted, der, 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 der er der jo masser af investorer, der er i det her marked, som, som ja, de kan ikke specificere tingene så, så kraftigt. Altså, det, det er jo så rimeligt nok. Altså, der er jo plads til mange mange på det her marked, fordi efterspørgelsen er så stor. Men øh, jeg må indrømme, at øh, 20 procent, ja, det er faktisk ikke nok, hvis øh, Novo kommer her. Mm -hmm. øh, med, med ja, ja, der er bedre. Og så, eller Lille ligger jo også en lille smule over her. Og hvis bivirkningsprofilen kækser, så skal man have, et, ved jeg mene, så skal man altså have et større kurstab end ellers. Altså, man kan sige, at der er jo to faktorer. Den ene, det er, at man skal have nogle sindssyge gode data, den anden ting, det er, at man må ikke have en negativ bivirkningsprofil. Men det, man vil kigge på først, Helge, det er selvfølgelig vægtabet. Det er det, som er øjenåbneren for investorerne, er det ikke rigtigt? Jo, man kan sige, det går ikke noget, at vægttabet er mindre, hvis man har helt klart meget mindre bivirkninger ja. fordi der er jo masser der ikke har altså tænker når ja hvis det tager en måned eller to mere for mig at tabe det jeg skal så gør det ikke noget af fordi jeg vil meget gerne slippe for at kaste op eller have løs mave og så videre ikke ja. så der er to konkurrenceparametre her ikke det ene er vægttabsprocenten og det andet er bivirkningsprofilen mm. hvis den er lav mm. jamen så betyder det også noget det kan man altså virkelig gå ud og brande sig på og sælge produktet på og det er jo faktisk det vi ser meget, meget med øh, øh, Senan Farmer og deres amylin, og det samme gælder hos Cupra, de lægger vægt på, at det kan da godt være, at vi ikke kan komme op i de her helt vanvittige procenter på vægttab, mm. men vi har en meget bedre bivirkningsprofil. Så når nu Novo Nordisk efter planen offentliggør deres Kagrisema-data i december måned, så jeg husker, har man så fået løftet baren. Kan vi læse noget ud af kursbevægelserne for Amgen i relation til, hvor investorernes reelle forventninger ligger til det her, jeg tror det er 68 ugers data, det er det ikke sådan der? Ja. Kan vi læse noget af det, eller sagt på en anden måde, vil et tal tæt på 25 procent, som jo formentlig vil være det bedste, der findes inden for industrien indtil videre, vil investorerne sige, ja ja, det er meget godt, men spørgsmålet er, om udviklingen den er på vej i retning af, at 25% ikke vil vise sig at være best in class. Nej, det tror jeg nu ikke. Jeg tror, at hvis kommer de med 25% og en bivirkningsprofil, der ikke er, ser, ser for slem ud, så tror jeg, at det, det, det er okay. Øh, 23%, det vil ikke være godt. Hmm. Altså, det har jeg sådan på fornemmelsen, ikke? Men altså, hvis bivirkningsprofilen er, er rigtig, rigtig god på det her, og så er 25%, jamen, så er det fint. Så, så, er man, så ligger man i førtrøjen, og øh, så kommer der jo nogle styrsugel, der skal sammenligne de forskellige midler, der er hen ad vejen. Men altså, så vil man ligge i førsæden. Men øh, man skal ikke komme lang, meget langt ned under de 25, for det, det kan gå ind kan måske nok også sikkert også accepteres, ikke? Men, men øh, investorerne sætter faktisk næsten op efter, at man rammer de der 25 procent igen. Det er jo nærmest lidt ligesom vægtab vægttab og ens appetit, at investorerne de er blevet meget mere kredsende med hensyn til, hvad for nogle data de vil belønne. Og hvis det er sådan, at man, hvis man kigger for tre år siden, at man så kunne forestille sig, Helge, at man kunne lave 20% vægttab med en tolerant bivirkningsprofil, så ville folk sige, wow. Og nu er vi jo kommet der, hvor vi er på vej hen til, at det er kun det bedste, der bliver belønnet. Og dem, der er næstbedst, dem bliver der også masser af markedet til, men de skal enten have en sindssygt god bivirkningsprofil, eller også så skal man jo prissætte sin vare øh, på et andet niveau, og så skal de nok også blive solgt, fordi om det er 24, 22, 20, det tror jeg jo sådan egentlig langsigtet for den enkelte person, alt andet lige spiller en mindre rolle. Der er også et andet konkurrenceparameter i det her. Det er jo det, hvis man har, hvis man har fået godkendt sin middel til, til andre, altså andre indikationer, altså det kan være ja, om, at man har, så kan man tilføje det på labelen. Det vil sige, at når du går ned til din læge, så kan det godt være, at han har muligheden for at give dig et du tager, middel, du taber meget mere på, men altså et middel som for eksempel Vigovit, jamen der kan man sige, jamen der er altså øh, øh, ja, kar og nyere, og der er, og kan muligvis på et tidspunkt også lige komme mig med på det her. Og så, så sælger man på det, eller fedtliv, eller hvad det nu er. Så det bliver altså lidt bruget, mm. ikke? Altså, der bliver meget at vælge mellem her de kommende år. Og det, man kan vælge mellem, det er, er, noget, der har været igennem nogle lægevidenskabelige forsøg, der gør, at man kan få lov til at sætte det på det kæden. Vi holder øje med udviklingen, og det bliver garanteret et meget stort emne i en af de kommende afsnit af investeringspodcasten med Hans Larsen. Vi kører hurtigt videre ind i en Tesla, for Tesla har jo haft et helt fænomenalt godt aktien siden, at Donald Trump blev genvalgt som USA's præsident med hans, med hans wingman Elon, Elon Musk, så... Hvis vi kigger på øh, de økonomiske ting, Helge, så kan man vel sige, at på kort sigt så er der vel en stigende risiko for, at øh, der ikke længere bliver givet tilskud til elbiler. Fordi øh, selvom at Elon Musk han er Donald Trumps trofaste støtte, så øh, er Donald, øh, Donald Trump jo ikke stor tilhænger af elbiler. Men samtidig, og det som er balancen, det er, at der er nogen, der indstiller sig på, at risiko, eller mulighederne for, at man hurtigere end ellers kan komme til at se en legalisering af selvkørende biler i USA af sted. Så alt andet lige, så må man sige, man kan sagtens finde gode argumenter for, at aktien er sted. Men altså, man må sige, Helge, der er altså rigtig meget, der er kommet rigtig meget luft i de her ringe hos Tesla-aktien. Ja, altså jeg ser selv gavet Tesla-investorer som rigtig godt ind i casen, altså så nørder, som, som vi har en, der er Stockpult på ProInvestor, der. Han, han, der har jo gravet sig ned i hele selskabet, og alle de underselskaber og udviklingsprodukter, der ligger i det, og det er derfor, han er ligesom i det her, fordi han ser virksomheden med, han ser virkelig bredden i, i Tesla, hvor vi to, jamen hvad, for, hvad kan vi og alle andre investorer og analytikere, jamen vi kan sætte os ind i noget af det med, og med, med bilerne, og hvordan hvor mange de producerer, hvor meget de tjener, og så det her selvkørende biler, det er ligesom for os noget, når jamen det skal være næste skud på sammen der, jamen så må vi jo se, hvordan det bliver rullet ud, og øh, jeg kan da godt forestille mig, at ja, det kan godt være, at der er nogle stater i USA, der bliver rullet ud på, men Europa, hvis du nævnte det lige før, mm. der har vi jo lidt anden tilgang til, til sådan nogle ting, som det er at godkende sig sådan noget projekter der. En ting, det er jo, hvor langt elbilerne er nået. Det næste, det er, om elbilerne de kan få lov til at køre rundt side om side med alle os som normale bilister, som ikke nødvendigvis er lige så dygtige som den selvkørende bil, som via algoritmerne og via en fodring af øh, er i stand til at køre. Men det er altså stadigvæk sådan, at det, tror jeg, er et godt stykke ud i fremtiden, og det betyder ikke, at man ikke kan sige, at de selvkørende biler ikke allerede findes i et eller andet vist omfang, fordi der er jo nogen, der siger, at de der biler kan faktisk aldrig køre i dag. Det er bare ikke tilladt at sætte sig om på bagsædet og så lade bilen køre. Så det ved jeg godt, det er jeg helt med på. Men før det her sådan for alvor skal blive rigtig stort, så skal det det jo op i en skala, hvor hver, hvad ved jeg, hver femte bil, hver tiende bil, et eller andet inden for en kortere overrække kører selv. Og det kommer man altså ikke til. Nej, altså så, kan, så er det jo, at man kan sidde og regne som analytiker, hvor mange af de her biler skal vi have ud og køre. Og det er jo faktisk sådan, jeg har forstået, at man kan købe til, hvis man har en Tesla, så kan man få noget software, øh, der gør ens bil selvkørende. Øh, det, det, altså umiddelbart, så skal der sikkert også lidt hardware til, men øh, det, det, har, det er i hvert fald det, jeg har forstået på, på dem, der skriver om de her ting. Men øh, Tesla har andre ting, de har noget på energi og alt muligt andet, øh, men øh Ah, jeg synes stadig, okay. jeg synes stadig men Det er en høj, høj pris, der bliver talt på for den vækster i det her selskab. Der er ingen tvivl om, at Tesla-aktien er blevet billedet på Donald Trumps genvalg. Og Tesla-aktien er jo det naturlige tilvalg for nogen, der kigger på det. Og så bliver Tesla... Det kommer jo, og dem skyller jo ind, fordi det er jo det momentumspil, der kommer i Flower of funds og ind i US dollar og alt det der, fordi investorerne, de sidder jo og kigger på, at det, der skete, da Donald Trump, han blev valgt første gang i 2016, jamen det var jo fokus på mindre offentlig sektor, lavere selskabsskatter, lavere personskatter. Og det betyder simpelthen bare, at pengene de, i en lindstrøm sejler over Atlanten og går ind i de amerikanske aktier. Så det her det er ikke en anbefaling om at købe eller sælge til, så det er bare en understregning om, at når vi kigger på USA, så er det altså sådan, at investorerne de er sindssygt gode til at afkode, hvad er det, der er mest inflow i på kort sigt, og det er det, der driver aktiekursen. Det, der driver aktiekursen, det er investorerne, som tænker på, hvad der sker i morgen. Ja, det der driver aktiekursen øh, op positivt i USA, men det går desværre ud over en masse aktier i resten af verden, som der ikke bliver investeret det er i, som de der er nogenværende og trofaste investorer i, eller aktionærer i de her selskaber, kunne ønske. Ikke? Pengene flyder sted hen, hvor det er meget, meget lukrativt, og græsset er grønnere end det er hos en selv. Det bliver spændende at følge, og om der kan komme et comeback i 2025 til nogle af de aktier, som i meget stort omfang er blevet solgt fra. Det kommer vi også ind på i en af de kommende afsnit af investeringspodcasten med Hans og Larsen. Vi slutter af her med Bølgegang i Højsø. Hvis vi kigger her onsdag, jamen noget af det, som jeg i hvert fald kan bemærke mig efter, at der er lavet en våbenhvile, jeg tror det er en dages våbenhvile, mellem Israel og uh, Libanon uh, og Hezbollah. Uh, det er at shipping aktionerne frontline for eksempel nogle af de norske LPG selskaber BWLPG og danske Torm som også sejler lidt baglands og Mærsk også ja altså man kan sige at jeg kan godt forstå at sådan en fredsløsning, eller sådan en øh, ja, sådan en våbenvilde i det mindste, sender sådan en som Mærsk Baglæns, fordi der, send, der er det egentlig Mærsk sejler fuldstændig ligesom de øh, asiatiske peers, og det er udsigten til lavere rater. Men når jeg kigger på sådan noget som Frontline, så kommer de med øh, et regnskab for et tredje kvartal, som så lidt svagt ud øh, i forhold til forventningerne, hvor man egentlig havde taget udgangspunkt i, at det ville blive et svagt kvartal. Så det var et svagt kvartal med svage øh, udgangspunkter er det, her, er det her en usikkerhed over for mellemøsten? er det en skuffelse over tallene er det en skuffelse over udbyttet eller er det i virkeligheden stadigvæk mere det hvor investorerne frygter at den store cyklus er overstået altså jeg, hvis jeg ser på frontline så handler det jo lidt om at det er, det, tænker, det er jo i et det er jo et segment hvor der ikke kommer rigtig mange skibe til de kommende år, og der skal sejles meget olie. Så jeg, alle analytikere, der sidder og kigger på, på, på tingene fremover, de er faktisk positive. Jeg kan jo ikke rigtig på nogen, der er rigtig negativ fordi der skal jo forbruges noget olie i hele verden. Men de her reaktioner, vi har, de har været typisk for, for, synes jeg, på 24, altså ikke kun inden for tankers, men også så mange andre shipping-segmenter. Og lige det her, hvad der foregår nede i Mellemøsten, jamen jeg har set LBG-skibene, som ikke sejler særlig flittigt dernede de sejler mange gange mere fra USA til Asien. Ikke? Jamen, jeg det er de jo faldet afsted sted i takt med, hvordan det så ud ved situationen i Mellemøsten. Og det ser vi også nu her. Altså, jeg kunne ikke finde nogen nyheder i en morse, hvorfor BVLPG faldt, det var der ingen grund til. Og den, der hedder ja, men de kommer også med et regnskab, og det, der de er jo næsten ingen skib tilbage, men de giver nogle kæmpe store udbytter, så de steg 6%, mens, mm. mens BVLPG, hvis der er kigget, faldt med 6%. Men det er helt klart, at næsten hele shipping siger, øh, sektoren den, den øh, bevæger sig med, hvad der sker nede i Mellemøsten, og det har... Det har vi set løbende hele året. Når huddyrene har været aggressiv, jamen, så er det gået ud af aktioner Og når der tales om våbentilstand og fred og ro, jamen, så, øh, så gør det det samme. Jeg kan se mange, der undrer sig lidt over et sådan en selskab som Torm sejler baglæns, så der, der, må man bare sige, at aktiekursen den har været i fuld storm. Æh, fordi det, der egentlig sker, det er, at øh, de har vel to udfordringer. En de er, de har Oaktree som en 40% plus aktionær, som skal ud af den der aktiepost øh, inden længe. Det er jo det, de har arbejdet på i nogle år, og det gælder vel stadigvæk. Og den anden ting, det er jo, at det er en hård, fin balance mellem de skibe, der er øh, ledige, og den kapacitet, der er klar til at blive sejlet. Og der er det altså sådan, at det her, det er ikke lidt op eller lidt ned, det er enten helt op og sejlet som en speedbåd, eller også så er det ned i Marianagraven, 11.243 meter under havets overflade, og der er meget mørkt ned. Ja, utroligt, og nu har jeg været i shippingbranchene efterhånden siden starten af nullerne, og synes, det har været morsomt. Men det, der har været morsomt, det er, når jeg kunne se en lang trant i retterne. Altså lige så snart, jeg sagde, okay, Hvordan ser rådebilledet ud og hvad bliver der booket ind om seks måneder og så videre der kan man så nogenlunde være med, men det gælder for saftsus med at komme ud, de kan du huske den januar måned for et par hvor tænker de røg lige 60-70% ned på 14 dage. Ja. Ikke? For de rette billede det ændrer sig lynhurtigt. Så ja. det, er, det er altså, man skal have hår på brystet, hvis man investerer i den her sektor. Det er en god påmindelse om, at shipping, og det er uanset om det er tankers, eller, eller om det er tørlast, eller om det er containerer, så er det boom bust, øh, og der kan kan man sige, i den her scene, så selvom vi jo synes, at AP Møller Mærks aktiekurs, den bevæger sig meget, så i forhold til tankers, så må man sige, så er det egentlig sådan ligesom at sejle i en turbåd øh, i smult vand. Og lad os lige sige med, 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 med de kommer jo ud med et bravende godt år i år, men det er jo så ikke ens betydende, at det bliver sådan til næste år. Og selvom det kommer et bravende godt år, så er man stadigvæk ude, så kan kursen godt svinge rigtig meget, når der sker sådan noget som det her med den her våbenvilde. Det var alt for jubilæumsafsnit 250. Jeg håber og tror på, at vi ser dig som lytter og ser i næste uges afsnit 251. Det var godt, Bækkenbauer. Ja, i lige måde.